Video 5 del 13. Hvordan jeg malede dette bjerg og sø. Jeg fortsætter med at male sollysreflektioner på klipperne. Solen skinner sit lys på højre side af bjerget. Fremhæver dele af klipperne viser deres form. Jeg tilføjer mere gult og hvidt og maler klipperne. Den maling lysere dele af klipperne mere. Jeg bruger de samme farver til at male refleksioner i søen. Denne lektion fortsætter i del 14.